Hvordan man skriver sådan en tale her. Fordi også jeg skulle leve op til det digt, du har skrevet til mig. Lidt på det. Så jeg var nødt til at finde et ord, som kunne opsummere jer begge to og jeres forhold. Og der er nok ikke så mange, der undrer sig over, at det ene ord, det er giraf. Fordi, jo. Ja, jo. Fordi giraffen opsummerer. Der er lidt en opsummer. Giraffen. Og så opsummerer naturligvis også jeres forhold. Men hvordan kan så sådan et, altså et enkelt, godt nok ganske majestætisk, men alligevel bare et enkelt dyr, opsummere hele to personer? Ja, og så er vi nødt til at starte et andet sted end ved giraffen. Vi er nødt til at starte med den fabel om, hvordan giraffen gik til kælder. Og, ja, jeg sagde ikke noget om det, det ville blive kort. Jeg var også klar til mig. Ja. Som alle nok kan forestille sig, så er giraffen jo det flotteste dyr på savannen. Men til at starte med, der havde giraffen jo ikke nogen pletter. Og så var den nemlig så fin på den, at den var for fin til alle de andre dyr. Så giraffen den gad ikke at løbe sammen med dem, den gad ikke at lege fangeleje med dem, den gad ikke at lege skjul, den gad simpelthen ikke noget, fordi den var alt for fin til alle de andre dyr. Men så går det jo hverken værre eller bedre end, at dyrenes konge, løven, så siger til den: pas på med at være så fin på den, for... ja, pas på med at være så pin på den, fordi det ender med at sætte den fineste også for pletter på sig selv. Og så går det jo hverken værre eller bedre end, at giraffen begynder at få pletter hver eneste gang den vælter, eller kommer til at lave noget heldigt, eller på en eller anden måde kommer til skade, eller kommer ud i en dum situation. For eneste gang der sker et eller andet for den, så begynder den efterhånden at få pletter. Faktisk allerede på vej væk fra løven, efter den har fået det her ved, så faldt den en gang, og så fik den simpelthen den første store plettepande. Det er den, I kan se lige her. Dem af jer, der er rigtig, rigtig godt syg. Og det går hverken mere eller bedre end længere, så er den simpelthen helt fyldt på pletter. Og så er giraffen sådan, som I kender. Men det, der var besynderligt ved, det var, at selvom giraffen nu er fyldt med pletter og ikke længere var den der helt fine, sådan lidt råhvide farve, det var, at alle var blevet enige om, at giraffen var blevet meget pænere at se på. Faktisk så havde pletterne ikke gjort den grimmere, men de havde gjort den meget pænere. Og så kan man jo spørge sig selv, hvorfor fortæller jeg den her fabel her? Du har selv været inde på det, og mor har også været inde på det. I har både som personer og som par været igennem en del. Og derudover så vælter du selvfølgelig hele tiden og slår dig ligesom giraffen gør i fem. Så du har også en ganske overvejende plettet, og så har du også pletter og fregner. Men den væsentlige pointe i historien, det er, at det er giraffens pletter, giraffens fregner, som gør den til det unikke, og i sidste ende det, der gør den til det smukkeste dyr på savannen. Det er jo netop vores særhed og vores fejl, der gør os enestående. Og ja, det er, der giver os karakter og dybde. Og det er så uanset om man kalder vores pletter og ja, personlighedsforstyrrelser, karaktertræk eller neurologiske defekter. Og det er netop den her form for fejl, der giver os muligheden for at indsigte i os selv og giver os evnen til at se på andre, som har det svært, og sætte sig i deres sted. Og for så vidt han går dig, lille søster, så er det den egenskab, jeg vil fremhæve ved dig, at du er god til at sætte dig i andre, der har det svært. Og det er din dybde, som jeg lidt bruger at stå på. Fordi alle de andre har allerede sagt, at du er intelligent, dygtig, smuk, pligtopfyldende, arbejdsom. Og ja, den liste den fortsætter lige et stykke selv. Så jeg løjes med at fremhæve det her indtræk. Og så kommer vi til Karsten. Og den der med giraffen.
Det bliver allerede grint herovre. Det har Carsten heddet rigtig lang tid. Men noget af det, der er det sjove ved det, det er, at mig og min bror har altid sagt, med en gang Pernille havde en ny kæreste. Og det var ikke helt uofte, hun havde det. Hun har også haft en Carsten før, kan I høre. Også en fra Herning før, så I kan selv begynde at lægge sammen, hvis man skal dække sådan et bredt spektrum. Så sagde jeg altid, på et eller andet tidspunkt, så skal vi ned og se giraffen. Og voilà! Så var det sgu en, der hed giraffen! Hvor smart er det ikke lige? Det var faktisk så smart, så det var lidt så smart, så vi begyndte at kalde ham alle mere. Ja. Og så har vi alle sammen hørt nu her, at Pernille hun faldt Carsten over computeren, og han stadig sidder der et eller andet sted. Bortset fra, at han åbenbart også har gået til ridning. Det er også unfair for Carsten, for han har stoppet med at spille World of Warcraft flere gange, end jeg har stoppet med at spille. Men faktisk siges, altså også på Carstens polterappen lærte jeg to meget vigtige ting omkring Carsten. 1. Carsten så tror selv, han kan drikke helt fast vodka på en aften. 2. Det kan Carsten ikke. Men det skal jo ikke være fisk, at man lavede det hele, fordi Carsten han er faktisk næsten god nok til min lille søster. Og det siger jeg ikke så lidt, for den er sgu ikke ret mange, der er. Ja. Og det er den største kompliment, jeg får for mig, inden jeg får mere at drikke. Og så kommer vi til, hvordan giraffen symboliserer deres forhold. Og det her, det var faktisk ret svært. Så jeg googlede det, og så fandt jeg ud af, at giraffen det er det dyr med det største hjerte. Så lige på falderæbet, hvis der var nogen af jer, der skulle sådan... I kan godt huske hele den der ballade med giraffen Marius og Københavns Zoo, som det var lige ude til at slå ihjel. Og der var aldrig nogen, der rigtig fandt ud af, hvorfor var det, de skulle slå den ihjel. Men Carsten? Marius kiggede forkert på min lille søster. Og så tror jeg lige, vi skal lade stige i skålen her. Går du bare all out, Stig? All out. Carsten og Benille ligger leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og så er det korte. Og så er det frække. Så er det frække. Så er det frække. Go! Go!